De konservatives farve er grøn, Venstres er blå og SF's er rød, men hvor kulørte er de folkevalgte EU-politikere egentlig selv? Vi har sendt vores reporter Katrine Krone til valgfest på Christiansborg. Her har hun lavet en farverig reportage. Du ved godt, jeg er nok lidt konservativ. Vi hører hele tiden, at EU er alt for kedelig. Det skal være mere kulørt. Så nu vil jeg undersøge, hvor kulørt EU egentlig bliver med de helt nye ansigter i Europaparlamentet. Hvor kulørt jeg er. Det er lidt svært, det der med kuløren i EU. Ikke? Ja, men jeg er sådan en halvkedelig femmer, tror jeg. Hvis du skulle sige et tal fra 1 til 10. På kulørthed. Altså allerede nu kan jeg jo mærke, at jeg går nedad, fordi jeg ikke kan svare helt prompte, ikke? Måske 8? Min kæreste ejer Bakkens Hvile og er bakkesanger inde og alt sådan nogle ting. Det må da smitte lidt af på mig også. Ja, hvad så? Er vi oppe i en 7'er der? Vi er oppe i en 7'er. Jeg er faktisk en lidt halvkedelig politisk nør. Så 8 eller 9? Ej, så er det 8. Så er det 8. Jeg har stadig noget at lære. Er det 8? Du er 8. Så prøv lige at holde den her. Lige der. Så det sætter jeg lige der. Ja. Så det... Ja, kan ikke bare holde. Okay. Du er også ret kulørt, hva'? Jeg er meget kulørt. Hvad vil du gøre for at gøre det mere kulørt i Europaparlamentet? Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan, men jeg kan ikke løse det selv. Og så vil jeg jo blande mig flittigt i den danske politiske debat. Men hvad vil du gøre helt konkret? Jamen, jeg har foreslået en europaminister. Det lyder selvfølgelig ikke så spændende, men det er... Sige min mening. Det har jeg altid gjort. Altså, det har sådan set virket indtil videre. Selvom det er nogle rigtig alvorlige emner, vi bokser med, så behøver vi ikke at lide nogen, der har tabt en fodboldkamp. Jeg har nok ikke hørt det sidste fra mig, selvom jeg skal arbejde i parlamentet. Jeg arbejder for danske interesser. Tror du måske, at man skal begynde at tale lidt kortere svar? Hvor fik du mig? Der mangler en grøn farve. Jeg tænker meget på vedvarende energi. Helt kort. Hvad er det mest kulørte ved EU? Budgetterne. Budgetterne er hamrende kulørte. 14 gange i træk har EU's egen revisionsrapport ikke kunnet godkende budgetterne. Så det er det rene cirkus. Altså den måde, man forvalter EU's midler på, det hører til cirkus aldrig eller noget af den stil. Har du nu husker at være kulørt? Kommer du med en huskekage? Ej, hvor fint. Jeg skal